menneskecelle er der 46 kromosomer. Det gælder næsten alle kroppens celler, altså så forskellige celler som en nervecelle, en hudcelle og en knoglecelle. Kun i ægceller og sædceller er kromosomtallet anderledes, nemlig det halve. Det betyder, at når en ægcelle med 23 kromosomer ved befrugtningen smelter sammen med en sædcelle med 23 kromosomer, dannes der en befrugtet ægcelle med i alt 46 kromosomer. Forskellen. I den første meiotiske deling fordobles antallet af celler, hvilket ikke er tilfældigt for antallet af kromosomer. Herved opstår der halvt så mange kromosomer per celle. Derimod ligner mitose 2-processen mitose, i det antal af kromosomer ikke reduceres. Mitosen sikrer genisk ensartethed, mens meiosen sikrer genisk forskellighed. Meiose er den proces, der fx finder sted ved kønsceller, hvor den celle, der bliver skabt, får halvdelen af kromosomerne fra modercellen. Denne deling kaldes også kønscelledeling og skaber i alt 4 datterceller. Disse celler er fx æg- og sædceller. Mitose er celledeling i resten af kroppens celler.